Heavy, east, close. Fejltegn. Ja. Jeg har både den og heavy en efter mig. Okay. Jeg kommer op mod dig, så ser om jeg kan... Jeg er død. Okay. Calling in What reinforcements. the fuck? Ja, heavy for mig. Jeg prøver at ramme den store fejltegn. Deploying reinforcements. Er du død? Jeg fik... Fucking ramt. Wow! Wow! Jeg blev sgu da helvede til! Wow! Jeg er ude af vandet! Inside the mission area. Er det rigtigt? Ja! Ah! What the fuck? Åh, jeg er i vandet. There is but one sentence commensurate to the crime of treason. Okay, jeg skal have et summon.